Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave noget sjovt. Vi skal trække nogle søller på den her skål her, som min far har skrevet. Så jeg ved det ikke. Jeg ved ikke noget. Der er 20 søller. Altså jeg har fået at vide, at det skal være nogle lidt trælse ting. Så lad os springe ud i det. Hvem starter? Sten, saks, papir. Sten, saks, papir nu. Er det bedst for en? Ja. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Du starter. Okay. Du blander fra. Yes. Du tager 2. Altså der er meget få gode ting, vil jeg sige. Men ja, jeg trækker 2. Vi starter med den ene. Jeg skal lige briller på, så jeg ikke kan læse det. Så der Bella han ikke kan læse min gravtær. Den er sådan lidt klistret sammen på den måde. Den er lidt svær. Ja. Jeg har den. Der står, få stød af elektrisk kuglepind på din næse. Ja, skal du få det. Ja, det kan man læse spejlvendt. Ja. Fordi når man filmer, så kan man ikke læse det. Nå ja, okay. Altså det er jo sådan, hvor kuglepinden der bliver trykket på næsen, så du får stød på næsen. Det kan jeg altså ikke, det gider jeg ikke. Ring til en ven eller familie og sig noget. Vrøvl. Sådan ringe op og så sige, hej farmor, fik du også plukket gulerødder i dag? Eller sådan okay, jeg ringer til Vitus og siger, okay. Hvad siger du? Pelle skal lige finde sin telefon herovre bagved. Hvor er din telefon, Pelle? Nå. Ja, så skal du bare, og du skal blive ved med at sige, og du skal ligesom holde samtalen i gang og blive ved med at sige bare noget pjat til ham, ikke? Ja. Du skal ringe op, så du kan sætte den på højtaler, så ellers kan vi ikke høre det. Så er det Vitus. Ja. Så skal jeg så. Hvorfor kommer der ikke noget frem? Skal vi lige kigge? Nej, jeg kan ikke. Jeg får lige lidt hjælp. Nå, det er fordi du er inde på noget. Jeg er inde på noget forkert. Men jeg har simpelthen taget nummer 2, hvor jeg skal. Nej, nu kommer jeg til at trykke på noget. Hvad er det? 2 sekunder? Ja, sådan. Vi kører. Hvad så? Hej Vitus. Har du været ude og plukke nogle æbler og sådan lidt? Hvad snakker du om? Har du været ude og plukke nogle æbler? Nej. Hvad med gulerødder? Nej. Hvad med blåbær? Hvorfor ringer du? Vitus, Hvorfor ringer du? har du ikke været ude og spille noget fodbold? Er sådan et eller andet? Har du ikke købt en ny bold eller et eller andet? Nej. Har du kravlet op i et træ? Pelle, jeg lægger snart på. Hvorfor ringer du? Er du oppe i et træ? Ja, præcis. Nej, vent. Har lagt på. Nej. Ja, det synes jeg, det var godt noget, Pelle. Tæller det? Skriv ned i kommentaren. Ja, okay, nå, det var ikke Hold nu dig. Ja, okay. Ja, nu skal jeg, det kan Men nej, far, du skal lukke øjnene. Nå, okay. Ja. Okay. Nå, mens jeg tager også. Nå, men de ligner hinanden, for jeg har foldet dem præcis ens. Hvad? Okay, nu skal jeg så lige låne mine briller igen. Nu håber jeg ikke, det er den ene der, som jeg ved er her, som jeg ikke vil have. Det håber jeg. Fordi ellers gider jeg ikke. Ja. Og hvad står der? Få klippet en tot hår af. De andre klipper, altså det vil sige, Pelle han skal klippe noget af mit hår. Okay, den er jo ikke rar at komme på arbejde med i morgen. Så klipper jeg det skaldet. Nej, det var det er det sgu da en tot. Nej, det er sådan, det er en tot. Det var den eneste gode, der er. Et vandfrit stykke slik fra skabet. Ja. Jeg tror så lige, at tage et stykke. Hvilken en tager du? Jeg tror lige, at tage et stykke valgfrit slik ud fra skabet. Far, så kan jeg trække imens. Jeg lukker bare øjnene. Nå der.
Er det her? Løgsovs. Nej, det her er en. Nej, det er to. Godt. Det er Pelles yndlings, som jeg bare æder foran lige om lidt. Jeg har 5 inde på min værelse. Ja, okay. Spis et. Spis et. Nej. Spis et hår Et hår. fra fars næse. Et næsehår. Det er Den klamt. kunne jeg ikke til at tage. Nej. Det er klam. Nu håber jeg bare, der er en klam mere der, så skal du vælge mellem 2 klam. Ikke et free pass. Ikke et free pass. Der er 2 free pass. Men det er ikke et free pass, det kan jeg se. Nej, det kan jeg også se. Det er det ikke. Der står, bliv skudt med powershot fra vandpistolen. Den tager jeg. Jeg tager blive skudt med powershot. Okay, så bliver vi nok lige nødt til lige at pause, mens vi finder vandpistolen frem, ikke? Nu er vi simpelthen kommet tilbage fra vandpistolen nu. Så nu skal jeg skydes. Så den er her gun. Det er en elektrisk gun jo. Så kan man se det, Pelle? Ja. Du skal slippe lidt bange. Skal jeg slippe, eller hvad? Ja. Jeg drev med. Det var dejligt. Og jeg må ikke engang klæde om. Så går jeg bare ind igen. Nu lægger jeg gunnen her. Jeg pauser lige. Nu er vi så tilbage. Jeg er blevet drivvåd. Jeg må ikke klæde om. Det var sgu dejligt lige at skyde på ham, faktisk. Ja, nu er de her også ude. Nu skal du trække en. Ja, lad os drikke 2. Nej, tak. Sådan set. Jeg skal jo drikke 2. Ja. Jeg har lukket øjnene jo. Hvor er den? Pelle. Du snyder mig. Ja. Det er 2. Nå. Hvad kalder man lige? Vi kigger på det. Den er også træls, fordi Pelle han er rimelig stærk. Bliv slået med sutsko på armen. Altså sådan det her. Med en sutsko. Jeg henter lige sutskoene, og Det så kan kan sgu jeg godt. lige se. Nej, det behøver du ikke, fordi jeg skal have æder med mig, ikke fordi du slået af en sutsko. Pelle. Den der sutsko, som jeg har i sutsko, den kan rent. Det var så ikke et free pass. Spis en teske mel, eller en teske teske mayo, eller en teske citron. Ja, okay, jeg spiser det her. Og ved du hvad, der vil jeg godt sige, Pelle, du vælger. Okay. Mel, mayo eller citron? Far, kan du godt lide mayo? Ja. Okay, så skal jeg ikke til den. Mayo, den skal vi ikke have. Citron, kan du godt lide surt? Nej, altså det er jo meget, en hel teske fuld citron, ikke? Det bliver ulækkert. Er det en teske fuld? Ja. Det er jo... Prøv lige at det her, der spiller Altså du en nok. teske fuld mayo, det er også ulækkert. Altså det er det jo. Og en teske fuld mel, det er også Jeg ulækkert. tager citron. Du tager citron? Okay. Eller hvilken en vil mindst have? Det gider jeg da ikke at sige til dig. Jo. Og jeg tror faktisk, det er lige meget. Jeg tager citronen. Kom du. Okay, skal vi pause den, eller skal vi? Ja. Nu sidder jeg bare og venter på min far. På noget citron. Ej, er det det der citron? Bare lige sige, vi er cirka halvvejs i spillet, eller sådan. Rykker den lige lidt. Ja. Ja, men det er så en teske her, bare lige for, at I kan se også, at jeg ikke snyder. Og så skal jeg så Hælde det der på. citronsaft, fordi vi har ikke en citron. Og du kan i hvert fald ikke sige, at jeg snyder her. Så jeg kan ikke. Prøv at kigge, den kan ikke komme længere Der op. er virkelig meget. Kig, den kan ikke komme længere op. Nej. Ja, nu kan jeg næsten ikke undgå, at den har spildepille, men okay, jeg prøver. Jeg tager den. Der er ikke spillet noget indtil videre. Hvordan er det? Ej, det kan jeg ud. Ej, jeg tror faktisk, det var den bedste. Nå. Jeg tror, det andre lige har været mere klamme. Det var okay. Det sprøjter op i dit hår. Nå, okay. Så er det pænt. Du skal kigge det ikke. Ja. Har jeg 2? Godt. Start Vi med har ikke første. fået nogen free pass endnu, og der er jo 2 free passes, så Ja. man kan også få begge free pass i en. Nå, det fik du så ikke. De Andre skal sætte 5 klemmer klemmer, altså fast i dit hoved. hoved. Ja.
Øre, næse, læbe og kind. og kind. Det går ondt. Det Fordi gør de er ondt. rimelig stramme, de klemmer, vi har ude på tørsnoren. Så den kommer til at gøre ondt. Yes, det er free pass. Det er free Ej, pass. det er Fucking. så pisseheldigt. Det er et free pass. Okay. Yes. Ja, ved du Hvad vælger du? Jeg tror faktisk, jeg tager en free pass. Okay. Ingen tvivl. Nej, det var en kæmpe overraskelse. Så tager jeg 2 af mig. Ja, jeg kan bare lige se nogle for at blande. Det er fuldstændig ens. Man kan virkelig ikke se. Der er ikke noget. Vi starter med den første. Den videre, så er det gået godt. Bund et stort glas vand, eller spis en isterning. Det er ikke slemt. Det er ikke slemt, jeg kan godt bunde, det kan jeg godt. Det kan jeg også. Men Nu må vi lige se, hvad det her det er. om det er bedre. Okay, det er en lang en. Spil resten af spillet med en tennisbold i munden. Det vil være lidt irriterende. Ja, den er rigtig god. Tages ud, hvis man skal spise eller drikke, står der. Ja, den er rigtig god, far. Far, den er rigtig god. Den er meget bedre. Synes du, jeg skal tage den? Er det ikke rigtigt? Den er meget bedre end den her. Så jeg tager tennisbolden i munden resten af spillet. Okay. Henter du den inde i Vitus' skuffe? Nej, Så pauser jeg lige et øjeblik. nu er jeg kommet tilbage med Ja, en så skal vi tennisbold. så åbenbart spille tennis. Ja. Bordtennis. Bordtennis er det. Det var en Og som bordtennisbold. der Jeg kan står- ikke have en tennisbold inde i munden. Så stor en mund har jeg heller ikke, vel? Måske handler vi næsen. Nå, men jeg putter den i munden så nu. Det er tennis. Der står der bordtennis. Bordtennisbold. Nå. Ja. Dom. Vi ses. Du er dårlig til at læse. Okay. Nu skal jeg trække. Jeg kan jo ikke sige noget. Jeg skal trække nu. Nå, det er bare ærgerligt. Du kunne bare have taget den anden. Nej! Det er ikke smule. Men den kan man ikke åbne. Nej. Hvad? Nej. Jeg kan åbne den her. Jeg kan ikke. Man kan se, at her er forsøg. Jeg kan høre den. Hvad er det her? Få alt formalt. Formale. Dejligt. Neglene sorte med tus må først fjernes i morgen aften. Så skal man jo have det på i skolen. Eller sand. Send en snap til minimum 4 venner med billede af dit øre, og så skriv i tekst, jeg hører altid, hvad du siger. Så det skal bare være billede af dit øre, så skriv altså fuldstændig uden de aner skiderne. Faktisk synes jeg skal tage. Snap. Og derfor tager jeg den anden. Okay. Så find lige den sorte tus. Det kommer på din hånd. Okay, er det en negl? For du så en negl. Ja. En negl, det er fint. Du kan Er det den der? Autograftus. Okay. Jeg tager den. Ja, grej. Og så snyder jeg lige lidt, fordi han er her jo. Det er simpelthen den her sprittus. Det var godt. Jeg vil meget gerne have det på lillefingerneglen. Nej, Ja, men jeg må ikke gerne have det på tommeltotten. okay. Hvilken en? Venstre eller højre? Højre. Okay. Ej. Det kan jeg ikke lide. Så. Ja. Kig hvor flot den er. Nu kan jeg se begge mine øjne her. Må jeg skifte den der ud med en isterning i stedet for? Fordi det bliver så irriterende at have inde i munden. Nej. Okay. Nu er det dig, der skal trække. Det var mig. Nej. Der er 4 tilbage. Nej. Okay. Nå. Nu er en fejl. Okay. Jeg prøver. Vi har en prøve. Ej. Hvad er det? Et glas koldt vand ned ad nakken.
Den er jeg sgu glad for. Kig til, jeg hjælper dig med den her. Wow. Pelle. Slut. Det betyder, at hvis det var Pelle, der trak den, så skulle du sutte på fars stortog. Men nu er det mig, der har trukket den, far. Så skal jeg sutte på Pelles stortog. Nej, jeg skal lige se den anden. Hvad var den anden nu? Et glas koldt vand. Nej, Ned af nakken. Ja, jeg napper Pelles sut. Jeg sutter på en stortog. Det er jeg sgu lige mest til. Gå herop. Ej, du har helt... Den har været i klubben i dag. Den har været henne på lejeaftale med Max og Emil. Og jeg siger ikke, at der ikke er rent der. Men altså, han er endda... Da Pelle han skulle hjem fra lejeaftale, der vil han ikke have sko på. Så du har faktisk gået i strømpesokker udenfor. Så skal jeg sutte på nu. Og det er ulækkert. Eller vil du hellere have en venstre? Det er ulækkert. Vi skal lige se det hele. Det var klamt. Det var fucking klamt. Ej, kan du vaske din tæer, mand? Det er for godt dig. Ja, vi kan så videre med den her. Jeg tror ikke, bare det her to. Ja. Jeg så selv ikke. Der er kun et free pass tilbage. Jeg kommer i tanke om, du har fået et free pass. Faktisk. Ja. Det er et free pass, tror jeg. Du må ikke kigge. Hvad gør du? Fordi der kan jeg allerede se, der står Pelle. Det er også sådan en, der er Stop. opdelt. Pelle. Spis chili. Ja, det er Chili Claus, de der chokoladekugler, styrke 9. Ej far, det kan jeg ikke. Hvis det var Visus, så var det 12, og hvis det var mig, så var det en 15'er. Så du skal spise en styrke 9. Stykke 9. Altså det er Chili Claus' chili Gå chokolader. rundt om... Nå, ja, så den synes Ja, jeg selv er sjov. Gå rundt om affaldsskur. Ned i gården. I bar mave. Men med underbukser på hovedet. Hvilken en synes du, jeg skal tage? Jeg synes, den er bare mave med underbukser på hovedet. Så står jeg her og filmer. Men prøv lige at kigge. Man kan godt se, at de her to, de har været i sammen. Fordi den her, kan jeg godt se, den mangler lidt der. Og den her, den har lidt ekstra der. Det er nærmere tilfældigt, når vi nu har blandet rundt og alt muligt andet, ikke? Det passer perfekt sådan her. Det er tilfældigt. Godt. Jamen, vi pauser lige, og så finder vi nogle underbukser til Pelle. Det er den, sådan jeg så ser ud nu. Nu skal jeg ned. Underbukser på hovedet. Og Pelle han løber ned. Og så er det bare med at lukke døren dernede, ikke? Vi ses. Så går jeg lige. Må vi se, om han ikke kommer ud her. Så nu håber jeg, at man kan se ham. Kan I se? Nå, man kan jo godt se ned der, ikke? Så er bilerne der. Så skal vi filme derovre, ikke? Nå, han kommer ud dernede jo. Så nu håber jeg, I kan se det. Han løber der. Kan man se ham? Han er dernede. Han løber sgu rimelig stærkt. Desværre så kommer der ikke nogen nu. Det kunne have været ret fedt. Det kunne have været ret fedt, hvis han lige mødte nogle af hans venner, eller Vitus' venner. Men der er faktisk ikke nogen, der ser ham. Nu kommer der. Han løber sgu meget godt. Jeg håber, I kan se ham. Han er nemlig han løber i glipklapper, og han løber fandme stærkt. Kom så, Pelle! Far, jeg skal ringe på. Nå, okay. Det gjorde han sgu meget godt. Han var faktisk hurtigere. Og hurtigere, end jeg havde regnet med. Jeg troede faktisk ikke, han kunne løbe den så hurtigt. Og jeg tror helst heller ikke, han ville have, at der var... Jeg tror ikke, han ville have, at der var nogen, der så ham. Nu kommer han der. Okay, du er forpustet. Det var eddermame godt løbet, det der, Pelle. Hej. Hej. Kom du indenfor? Så kører vi direkte videre. Fordi at vi har jo faktisk kun... Skal det heller ikke blive en for lang video. Jeg har jo kun lige... Jeg har faktisk kun 2 celler tilbage, og det er jo egentlig lidt snyd, for nu ved vi jo, det er free pass det ene, ikke? Men Jeg ved godt, det er den, der er free pass. ja. Men altså, hvis den ikke er for ulækker, så tager jeg den. Ja. Blev skudt af gun med de farvede vandkugler. Skal jeg tage den, eller skal jeg tage free passet? Det bestemmer du.
Og det bestemmer I. Okay, man kan sige, hvis der er nogen, der kommenterer det, så i næste video, så bliver jeg skudt både på maven og på ryggen med den gun. Hvad hedder det der kugle der, Pelle? Jeg kan ikke huske det. Vi kan også sige, at vi tager den nu. Det er der jo ikke nogen, der kan skrive ned i. Okay, vi tager den nu, og så skriv ned i kommentaren, hvis vi skal lave et par 2. Nå, okay, så pauser jeg den lige, mens vi lige fylder gunnen op. Jeg vil lige sige, at jeg skulle have det her på resten af videoen. Nu har vi så fyldt den op her. I kan lige se den. Ja, jeg er lidt nervøs. Ja. Jeg skal selvfølgelig have sikkerhedsbriller på, fordi det er vigtigt med noget sikkerhed. Så nu skal I til det show. Pelle han siger, at jeg skal stå i bare kasse. Så ja, lidt længere der. Vi drejer den lidt længere over mod vinduet. Der, ja, så kan man se mig. Er den overhovedet tændt? Nej. Ja, skal jeg lige tænde den? Ja, den er tændt. Ja. Virker det? Ja. Er I klar? Ja, ja. Okay. Du skal også vente om. Anden vej. Ja. Så lige ryste den, tror jeg. Skal du ikke lidt tilbage? Nej, bare kom. Sådan, så tror jeg ikke, der kan komme med ud. Jo, det kan. Jeg fik en op i næsen. Er I klar? Der gider ikke. Nej, det er for små. Lad mig se. Det er Nå. Jeg kan ikke smage noget. Jeg tror, de er for små. Og jeg siger også, den er god. Runder du af? Ja, det var alt for den her video. Vi ses i næste video. Husk at subscribe og like. Hej, ja, like og subscribe.